Kronos og Narren, år 811. Det var troldmændene Kronos og Narren, der begge var medlem af Hvidstjernenes Råd, som i 811 opdagede Helkaris hemmelige jerntroldehær, som lå skjult i Spaltebjergenes skygge. Der var ikke tid til at varsko Valhalls konger. De to troldmænd måtte selv sætte en stopper for ondskaben, og sammen med deres rejsefæller tog de kampen op. Det var et episk slag, hvor det lykkedes en håndfuld mennesker og mennesker at nedkæmpe den enorme jerntroldehær med ild. Men under slaget blev Narren såret af Unukilklin Naxir, som jerntroldegeneralen bar. Og selvom såret helede på hans krop, forblev det åbent i hans sjæl. Helkaris udnyttede det åbne sjælesår til at formørke Narrens sind. Han truede med elendighed og lokkede med uendelig magt. Kronos opdagede sin vens indre kamp og vidste, at hvis Narren skiftede side, ville det give fjenden en næsten uovervindelig general. Derfor gjorde Kronos alt for at holde Narrens sjæl fast til lyset, men hans anstrengelser var forgæves. Ved en klippekløft i Spaltebjergene kastede Narren sig i afgrunden for at følge mørkets kald. Men endnu før han døde, og Helkaris gjorde ham til heksekriger, lykkedes det Kronos at fratage Narren hans sande navn, så det ikke kom i fjendens hænder, og på den måde forhindrede han Helkaris mulighed for at styre Narren som en marionet. Helkaris reagerede prompte og sendte sine mørke horder ud efter Kronos. Hvis de kunne indhente og besejre Kronos, endnu mens han opholdte sig i Nabath, ville det være en let sag for Helkaris at få navnet ud af Kronos. Hvis Kronos først var kommet ud på den anden side af Nabaths grænse, ville Narrens navn til gengæld være ude af Helkaris rækkevidde for altid. Derfor foretog Kronos den kraftanstrengelse at vandre tværs over Nabaths tørre land og krydsede grænsen til Figolin, før han døde af sine indre blødninger fra mørkets mange angreb. På den måde frelste han Valhall for en grusom skæbne, men måtte selv lade livet derfor. 5 år senere drukkede heksekrigeren Narren op og satte sig på Kankerods efterladte trone i Gnathår.